wonderful atmosphere. I think the audience was very warm, and acoustically, it's really quite enviable. It's a very charming place. Vi har lige siddet og snakket om, at vi kunne faktisk ikke beslutte, hvad der var bedst. Nej, overhovedet ikke. Jeg synes, man plejer altid at have en favorit. Men med den her, jeg kan ikke call den, fordi Haydn, jeg har ikke hørt Haydn så karakteristisk før. Altså, der er så mange forskellige nuancer i det her Haydn-spil. Feinberg har jeg aldrig hørt før. Det synes jeg umiddelbart var det bedste, men så Beethoven. Altså, det var sådan, de sidste 2 minutter i tredje satsen, der var det sådan, altså himlen faldt allerede ned 2 minutter, inden det skulle afslutte. Men så blev du bare ved. For vildt, der er så flot. Og der er jo kridhvid, og så går man ind og tænker, nej, der er sådan, det er næsten helt purt, helt næsten religiøst, ikke? Altså, det skaber sådan et intimt forhold, jo. Det gør det til udøveren, og det synes jeg bare mere af det. Altså, hellere småt end stort, og så må man lave nogle flere koncerter, så der, altså, alle kan komme ind og opleve det, fordi jeg ved ikke, hvor mange der kan være herinde, 200 højst eller sådan noget, ikke? Så, men jo, intime oplevelser, det synes jeg til klassisk musik trænger til. Det er nødt til at være intimt. It's just a marvelous initiative to transform what was a barn before it was a stables, you know, into this. I applaud the decision. I applaud the realization. It's been an enormous pleasure, and I would definitely like to come back.